Det er blevet sidste dagen til Verona Cup, og det er i dag, at kvartfinaler, semifinaler og finaler skal spilles. Men det er ikke kun på Grønsværen, at der er blevet udkæmpet en kamp. Naturligvis også i e-sportsturneringen, hvor der tirsdag aften var finaler. En tirsdag aften, hvor det danske fodboldlandshold for herrene viste, hvordan man ikke griber en favoritrolle an, da de kun vandt 2-1 over San Marino. Ja, samme aften, der løb Hillsborough FC med den store sejr i e-sportsturneringen. Vi hørte tidligere på ugen Jamie fortælle, at man er gået fra at have 5 PlayStation-maskiner til nu at have 10 PlayStation-maskiner, og der har været over 70 hold, der har deltaget i e-sportsturneringen i år. Det er en kæmpe succes. Det er et stort tilløbsstykke at være med i e-sportsturneringen, og så var det altså nordirerne, Hillsborough FC, som løb med sejren dette år. Men nu sætter vi lige fokus på et af de hold, som rent faktisk har rejst rigtig, rigtig langt for at komme her. Fordi selvom de fleste hold jo altså har taget busturen ned igennem Europa, ja, så er der alligevel nogle spillere og trænere, der har taget en lidt længere tur, nemlig B67 Nuuk, som har rejst hele vejen fra Grønland. Her til Verona Cup er der i alt 10 nationer repræsenteret. Der er hold fra Italien, som praktisk talt bor her. Så er der hold fra Slovenien og Tyskland, som har en lille køretur. Så er der hold fra Danmark, mange hold fra Danmark, som har en lidt længere køretur. Men transportmæssigt er der ingen, der kan slå det hold, som vi skal møde nu. Hjemme i Grønland, der har vi det ikke. Så der er infrastrukturen, den findes ikke, og den er så lang afstand. Så det, vi kan give børnene derhjemme, det er rene lokale turneringer. Vi tænkte, de var modne og klar til at prøve at komme ud og prøve det her. Hvordan er det gået i jeres kampe? Vi er røget videre til finalen i dag. Og hvorfor er det, I er det? Hvordan er det gået i de kampe, I har spillet? Vi har vundet alle 4 kampe. I har kun mødt italienske modstandere. Er de bare for nemme at slå, eller hvad? Ja. Vi har 10 hold med årgang 14. Det betyder, at drengene de er 9 år. Hele setupet omkring det var egentlig, at når vi skulle ud og rejse så langt med de her små drenge, så vil vi rigtig gerne have en forælder med per barn. Det så udvikler sig til meget, meget positivt, og vi er jo rigtig glade over det. Det er jo faktisk, at alle familier, mor og far, søskende, vælger også gerne at være med vores klub B67's hjælp. Vi har været ude og søge egne midler. Vi har afholdt egne turneringer, hvor vi har haft caféer og kiosker og hvad ellers der til høre. Og det har så gjort til, at vi så faktisk står her 42 personer i dag samlet og har en super, super fed camp, super fed stemning. Og ikke mindst, når vi er på banerne og spiller kampene, så har vi vores egen fans med slagsangen, og det betyder bare så meget, og drengene de elsker det, og vi elsker det også. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Grønland! Hey! Før vi tog afsted, så havde vi stort set ingen forventninger til den her tur, og forklarede dem, at de skulle få det bedste ud af det i forhold til en samlet oplevelse. Nyde Italien, nyde hverdagen lidt. Vores forberedelser er gået ud på, at vi tager en kamp ad gangen. Og igen, vi er så positivt overrasket over, hvordan drengene det har modtaget alle vores instrukser kamp til kamp. Også under kampene, hvordan de har taget imod de forskellige instrukser, vi har givet dem. Så vi er samlet set meget positivt overrasket over, hvordan det er gået fra start og til i dag. Så det er vi rigtig glade for. Her på Verona Cup TV havde vi et lille hængeparti fra den anden dag, og det er taget ud til banen her i Palazzolo, for lige at få styr på. Ja tak. Ja tak. Nu skal du se, når jeg rammer den. Han lægger kongebold til det så før.
Det er rimelig dejligt, at vi røg videre til semifinalen. Ja, hvad er det betyder, at de har vundet de her 3 kampe? At Vilfred skal er 9 godt. Og hvorfor er det, du skal det? Fordi vi røg i semifinalen. Ja, den er dejlig på præsten, men har i hvert fald god luft til hovedet. Og så er der lige en tot her. Den er vist ikke for kønt, men det bliver også lidt mere en trekant end en halv cirkel. Men det er sgu dejligt at få lidt frisk hår. Nu ved jeg, at din far er med hernede og står her ved siden af. Din mor er ikke med hernede. Ved hun, at du har fået en ny frisyr? Nej, det gør hun ikke. Jeg tænker at overraske hende lidt, når jeg kommer hjem. Hun kommer nok bare til at klippe en lille tot af, og så håber hun, det vokser ud igen hurtigt. Ja, for ved du, hvad hendes reaktion bliver? Vi klipper lortet af. Hvad tænker I andre gutter? Hvad synes I om hans nye frisyr? Ja, super flot. Det er legende. 10 ud af 10, 10 ud af 10. Det er klasse. Når man er til en stor fodboldturnering, som Verona Cup er, så kan det ikke undgås, at man skal sidde rigtig meget i bus, når man skal køre til og fra kampene. Derfor er der nogle usynlige helte, som vi ikke snakker ret meget om, nemlig buschaufførerne. Vi har derfor været på jagt efter at finde nogen, som kører de her busser, og som kan fortælle om, hvordan det egentlig er at være med til sådan et stort event, som Verona Cup nu engang er. Hvordan er det at være buschauffør hernede ved Verona Cup? Det er fantastisk. Det er hyggeligt at være sammen med alle de unge mennesker. Hvordan er turen herned særligt gået? Det er jo mange timer, hvor børnene bare er placeret i sæderne. Ja, de er jo glade under dagen, ikke? Og så om natten, så er de rimelig rolige, fordi så er de trætte. Så sover de alle sammen på vejen. Så det går fint. Hvad med turene til og fra kampene? Er der godt humør inden kampene, og hvordan kan de være efter? Godt humør og højtaler i bilen, så kører det. Ja, der er altid godt humør. Særligt for dem, der vinder. Og hvis man så lige tager forældrebrillerne på, kan børnene finde ud af at rydde op, når de forlader bussen? Ikke altid. Det er ikke sikkert, at de har lært det hjemmefra, ja. Men så længe der er godt humør, så smitter det vel af? Det gør det. Vi er vant til det, så det tager en time, så vi rydder op igen. Verona Cup er ved at være færdig for i år, og Verona Cup TV vil bare gerne sige tak. Tak for alle sangene, tak for alle målene, og tak for at følge med på vores kanaler, Facebook, Instagram og TikTok, for det er jo der, du finder os, og det er også der, du skal finde os, når turneringen er slut, og se alle de videoer, vi har lavet ude fra banerne og fra campingpladserne, og for de ting, der foregår. I aften er der diskoteker og awardshow, og så næste år er der selvfølgelig Verona Cup igen, og der er vi på plads endnu en gang. Husk også at følge med på Kampo.dk, hvor du kan læse om dansk og international fodbold hver eneste dag, hver eneste time. Så ses vi igen i 2024 til Verona Cup.